Er der nogen, der ser live med nu? Nej. Vi Kan- filmer bare. Du snakker med dem. Skal jeg sige hej? Hvornår? Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal jeg spille Who Your Daddy? Who is your daddy? Så ja, vi vil bare lige begynde. Ja. Kig med. Hvad er det, du spiller, Rikke? Who is your daddy? Jeg spiller babyen. Undskyld, hvis det larmer lidt, men ja. Hakker. Undskyld. Ja, jeg har ikke lagt så meget ud her på det sidste, men jeg ved det godt. Okay, skal vi lige skyde fra ham? Åh shit, han har en kniv i hånden. Vi ses, far. Han havde en kniv i hånden, min far. Morder. Han var vist ikke uden på at vinde. Rikke, gå ind og drukne dig selv, Rikke. Ja. Nå. Op i toilettet og drukne dig. Nå, men nu kommer faren jo og myrder dig. Hør, myrder mig. Nå. Drik det der, Rikke. Nu er far væk. Og der er mere derinde. Der er mere derinde. Hør nu, Rikke, han må ikke ramme dig. Det gjorde han så. Kom så, Rikke. Find en stikker. Han tog det. Så længe vi bare gemmer os her om. Så er der intet, der kan dræbe dig. Eller, det er der så. Nå. Ja. Ja. Vi slår far med den. Vi tager dem i ballerne. I know you want it. I know you want it. Bad day. Skal jeg hitte dig i din balle? I know you want. Han tog den. Han må ikke fange mig, Rikke. Han må ikke fange dig. Han fanger dig, Rikke. Hvad gør han? Hop. Godt, Rikke. Nej. Rikke. Bum. Easy. Nå, Rikke, prøv en gang til. Selvfølgelig. Og så bruger den. Ja, nu går computeren lige sort, men nu gemmer vi os. Vi tager nogle nogle piller. Nej, jeg kan fandme ikke få fat i dem. Ja. Og en lås. Åh! Det er godt. Jeg kan forhånd, han kan se, at du har låst den. Kan du dine piller fra? Der kommer sådan en rest lige der til højre. Og så tager du det. Ind i skabet der. Nej. Ind i skabet. Det der, sort skab, ja. Og så spiser du batterierne.
Luk døren efter dig. Nej! Ja, kom nu! Du er ikke død endnu. Du er ikke død. Spis batteriet. Spis dem så, Rikke. Spis dem, Rikke. Jeg har spist den. Væk. Flygt. Hop dem ind. Han har ramt dig. Men jeg er ikke helt kurerende endnu. Nej. Ind i skabet. Du ved, hvor fars bilnøgler de er. Yeah, sådan, baby. Luk døren efter. Kom her. Flæk den. Ja, flot. Du skal over i den anden side. Oh. Hvor er far? Du vælger alt over i far. Ja! Skal du. Speed. Luk den. Jeg kan fandme ikke finde ud af speed. Du har ikke mere speed, det der. Du vil jo bare spille noget der. Du kan jo gemme dig ind i en rådskab, hvis du vil. Eller drik noget benzin. Ja, det er også det, jeg er på vej til, ikke? Kom væk. Kom. Du der. Hop, du det. Bliv ved med at hoppe, Rikke. Det fryser. Nå, han ramte dig. Ej, det er den dumme vej. Ud igen. Dø med dig, far! Luk den. Luk. Nej, skal jeg fandme ikke. Luk den. Kig, Rikke, hvor tæt på dig på dø. Luk den. Nej, han nåede at give dig et æble. Nej, Rikke. Vær rolig, vi klarer den. Vi klarer den. Gør du ikke? Jo, jeg gør. Nej, jeg klarer den ikke. Jeg dør. Vi mener, han er ikke det, der må lade blive derinde. Ja. Er bare virkelig så skræmmende. Rikke. Nej, jeg klarer den. Nej. Rikke, find bilnøglerne. Find bilnøglerne. Nej. Svul videre. Kom nu, find bilnøglerne. Nej, ikke ind i ovnen. Kom med det her. Hold din kæft, din fede der. Din fede daddy. Spis nogle flere batterier. Nå nej, det må du ikke spise. Din fede pot. Hvad skal jeg gøre med den? Hey, der er noget derinde. Ind i det der skab derinde. Drik. Nej, for drik det. Han ved jo godt, du er derinde. Og så tag den der, ja, du har derude. Tag kaffen. Godt. Nej! Prøv igen. Ja, nu skal han godt nok få betalt, hva'? Han gad ikke dig. Ja. Hej. Vi ses næste gang. Moin.